Så. Hvad tid er I fri i morgen, mand? Klokken lort. No. Klokken no. Klokken no. Hello. Jeg tror, jeg er fri den dag, du dør. Wow, shit, mand. Eller den, jeg får fri den dag, Half-Life 3 kommer ud. Shit. Det kommer aldrig så. Nej, netop. Så får jeg aldrig fri. Shit. Så får du ding! What? Jeg laver ikke penge, jeg laver damer. Oh man, jeg røg ud, man. Gjorde det? Du laver ikke penge, jeg laver amor. Nå, ja, map does not. Husk at jeg lavede den til en lokal. Nej. What the fuck? Christian! Jeg har stålet på dig, så vil du... Lol, nu står der ikke det der hentai-rape. Okay, bare det gør du hos mig. Gør det nu? Gør det ikke med mig? Over det hele, holy shit. Over det. Over det hele. Så. Skal I ændre noget? Jo, jeg vil være Francis. Åh, jeg vil ikke være Phil. Jeg har ikke engang spist endnu, så skal jeg lige gøre på et tidspunkt. Det er heller ikke. Er det en håndbold? Så vel lidt, så du har været til julefrokost uden at spise mad? Nå jo, jeg spiste det håndmad. Du har spist håndmad til julefrokost? Ja, de der. De der, du ved, de der. Så ved jeg Christian, at han ikke er en rigtig dansker. Man kan sgu da ikke spise, man kan sgu da ikke spise håndmadder til julefrokost. Jamen det hedder ikke håndmadder, men det er fucking. Jeg har da sådan en håndmad, det er fucking et stykke brød med rugbrød og whatever, hvor der er et andet stykke ovenpå. Det vil jeg sige, det er en fucking håndmad. Ja, ikke? Nå, smørbrød. Ja, smørbrød. Jeg vil sige, at smørbrød, ja. Det er fucking håndmad. Ja, og hvad... Ja, og så vil jeg sige sådan noget. Ja, hvad spiste de så? Hvad spiste de så? Okay, der var sådan en mælk... Svin, nej! What? Ja, det er også... Altså, hvis de spiste svin, så er det også fint nok. Men det er bare sådan, jeg spiste svinhåndmad. Det kan man da ikke. Jeg spiste svin på den hånd. Svinhåndmad. Svinhåndmad. Christian, du skal... Nå, never mind. Nå, det giver da ikke mening. Det er svinhåndmad. Jeg elsker svinhåndmad. Svinhåndmad. Det er bare det bedste. Det er bare det bedste. Nå, lige mens den loader, så kommer jeg lige om lidt. Ja. Der er en usynlig mand på billedet. God damn, jeg er en gammel mand. A little pick me up. A little pick me up. Hallo. Hallo. Kan I høre mig herinde? Løj. Hallo. Hej. Det er sådan nogle små børn. Vent lige, jeg tager lige på Hammond, han steger svin, lyder det som om. Nej. Åh, fuck, som skal det. Nej. Jeg tror, du skal prøve at tage for godt, hvor jeg er. Nå. Åh. Nej, vent! Nå, no, smæk hende. Jeg tager. Never mind. Jeg kommer nu. Hvad lavede du? Åh, jogger. Hold on. Jeg er i gang med at stege en eller anden. Ja, fuck, men jeg vil lige være død. Fuck, man. Jeg må da være stege en bror. Jeg har vist dem i samarbejdsvær, GG. Åh, oh, man. Boomer! Kommer der så boogie, du siger. Ja, det er bare. Hey, fuck you. Åh, vi har ikke alle våbner for sidste gang. Nej, netop. Jeg skal lige få en shotgun. Jeg fik også en her som rejsvær. Oh, shotgun, det kan være over. Ah, fuck a shit! Die, motherfuckers. Lol. Can I see X? Come on, knip my røven. Au! Hey, stop it. Come on, knip my røven. skal vi den her? Det ligger en automatisk shotgun. Yes. Ooh. Sexet. Hvor er det, Jacob? Hvad er børn, siger jeg? Pøl, siger jeg. Oh shit!
fucking bitch. Din mor, no. Oh! Assault rifle eller en tactical shotgun. Assault rifle. Hmm. Oh, det kan vi gå på. Hey, lad mig komme ud. Kan I egentlig høre det, at der stiger nu? Eller? Ikke mere. Nå, okay. Du mener egentlig spillet? Nej, mig. Nå, jeg kan godt høre det. Du har taget starting på et udgangs. Hey, så har jeg skød mig, bitch! Oh shit, det var en syg hul, den nede. We're gonna be okay, jeg skal komme dig. Nej. Hej! Hold the spawner. Reloading. Oh, bitch. Hiya, bitch. Oh shit, fuck. Hey, hey, hey. Festen er ikke startet endnu. Hey, så er der. Oh shit, ah, help me. Oh my god, hvor kommer han fra, din bitch? Hvor er hun henne? Det er godt, vi vil stå til de her grøde der. Hvor er hun henne? Hun er her, har hun. Hvordan er hun gas på mig? Ja, hun får gas med dagen lang. Hvor siger du, hvor hun? Hun er lige der. Nå, vi kan ikke se. Hey! Hvor? Men vent lidt, når der? Når hun er der? Det skal du, altså, hvis man går mod hende, så er det hun skriver, gør hun ikke? Jo. Eller hvad nu, hvis man, hvis man nu man ikke skyder hende? Hvis I lyser på hende, så kommer hun på jer. Hun giver dig en håndmad. Okay. Her, vil du have en gang med en håndmad? Nå. Nå. Så er det koldt. Vi kommer ind her. Go. Hey, fuck. Hey, fuck jo. Nå, vi skal ind i hospitalet, ja. Jamen det er, ja. Jo, morgen. Ja, morgen. Jo, morgen. Morgen. Morgen, morgen. Nå, det er faktisk rigtig godt lavet den her nat her. Har du røg i øjen? Vi kan komme. Hey, om en. Hey, hvordan går det, min ven? Hey. Hvor er Mr. Jakob er bagved? Mr. Jakob? Mr. Jakob. Hvorfor står de der? What the fuck? Det er fordi, de vil lige have en lille blod. Jeg har fundet en nøgle til kælderen. Nice. Men jeg vil gerne have en sort vand. Der er lasers ikke derinde. LOL! So the keys go here. Jeg har fundet en nøgle. Den er her. Benjamin. Benjamin, den er nøglen åbnet hertil. Så burde der lasers ikke. Ja, Benjamin, nøglen åbnet hertil. Herovre. Det er ja, det er fordi, at der stod... Det er fordi, der stod, at så du kigge hos her, og så åbnede den døren. Ja, det var også nede til kælderen. Åh, oh, fuck, der er børn. Au. Oh. Oh, shit! Åh, oh. Oh, shit, det kunne jeg høre. What the hell? Hvad? Åh, oh, nice. Der er en eller anden figur, eller anden... Lord, jeg kan ikke se det der, det er, sådan sort, det er sådan det der lyserøde noget. Yes, jeg er sammen her, hvor du spørger. Jeg tror, vi mangler en eller anden pack eller et eller andet. Ja. Yeah. Men jeg kan ikke se, hvad der står. Hvad ligner det, Christian? Eller Benjamin? Kan I se det der? Jeg kan ikke se det. Kan du se det, Benjamin? Jeg kan ikke se det, men der var en der var skygge af et eller andet pige der. Nå, jeg så også en skygge af et eller andet. Nå, men da jeg også gik ind, så jeg også en skygge af et eller andet. Jeg kunne trykke på den generator herovre. Nej, det er pause. Fuck, det var sgu da en kort map i forhold til... Nå, hvor er inside? Nå, vi skal have en. LOL! Det skulle da være den mindste safe house, man. What the fuck? Lol. What the fuck? Døren var væk, eller der kom en anden der, what the fuck? Jeg kan godt lide, at hvad det hedder... At døren, eller hvad det hedder, safe house'en er så lille. Det er fordi, det er en elevator, YouTuber. Yeah. Jamen det er også sådan, ja, selvfølgelig er det en safe... Det skulle da mega safe at være en elevator, selvfølgelig. Det er det der, mand. Ja, yeah, right. Okay. Man kan bare lukke døren. Det kan man også med alt andet. A key. Nå ja, ja, mand. Jeg fandt en nøgle. Oh, shit. Fandt du en nøgle? Ja, der var en nøgle. Åh, oh, man kan ikke åbne der. Vi var elevatoren, når vi starter her. Det giver meget mening.
Hey! Vi bare ud foran gang igen. Der ligger first aid herude. Jeg mangler, tror jeg. Jeg mangler. Hvor er den henne? Læsesigtet der. Eller over ved fordisken. Nå, der! Nej, læsesigtet. Hvor var den der, hvad nu det hedder, den der du snakker om? Health pack. First aid, den er, jeg ved ikke om du kastede eller tog den. Nå, nem mind så. Jo, jeg tog den. Hey, fuck over! Jeg er ikke blæst skud tilbage. Headshot. Hvad er noget her? Hvad er det, du er? Oh, det kan jeg ikke have det her. Hey! Oh shit, en charger! Jeg har tjent, jeg har tjent, jeg har tjent. Headshot! Nå, I'm sorry. Wow, shit! Lol, det ligner som om hun sidder på toilet. Nå, jeg skal skade mig. Ja, det var da søren. Okay. Nej, vi kan ikke engang komme derop. Hvorfor skulle vi derop? Ah, tjent. Smoker lige der. Jeg vil også gerne smoke weed. Smoke weed, okay. Lol, man burde lave sådan en, mod, hvor at, hver gang smokeren kom, så skulle den lave det der smoke weed every day. Lol, ja. Yeah. Oh, der er shotgun, Henrik. Det var faktisk vel også. Shotgun? Næh, jeg har min assault, det er fint nok. Hey, min ven! Nej! Nå, det skød i røven. Oh shit! Au! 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 Oh shit! Oh shit, hun fløj! Oh, den fløj, mand! Han fløj bare afsted. Han sagde, jeg vil rigtig really fucking fly. Jo, Tommy. Ja? Hey. Jeg fandt en bugger for andre i dag, der sad og spillede ting. Ja. Jeg sparkede en ud over en kant, og så dør man jo automatisk, når man sparker folk ud over kanten. Ja. Men han røg ned, ramte jorden, og så lige pludselig kom han flyvende ned på luften af igen, som om han faldt igennem verdenen og røg op i toppen af verdenen, og så fløj ned igen. Hej, okay. Kom med til Jacob. Med til Jacob. Nå, hvad er det for lyd? Nå, det er en charger. I'm charging my laser. Han fanger mig ikke. Men lidt, hvorfor kan jeg ikke finde min andet våben? What the fuck? Min andet våben havde lasersigte på en dag. Whatever. Åh, den skiftede den der våben, okay. Sådan er bedre. Det er sikkert en dejlig dag, nej. Smukker bag os. Smukker. Åh, shit. Der er parkeringskælder herovre. Åh. Kan man komme herind? Ja, man kan gå herovre. Ja, yeah, shut up. Rolly vidste ikke, man kunne skyde igennem der. Oh shit! Oh shit! Er der noget her? Nope. Hey, nothing can stop us. Oh shit! Ooh, no, jeg troede lige, der var Magnum. Oh shit! Oh shit, okay! Oh, fucking chok. Oh, der er oppe i taget. Oh nej, hvad laver du? Skal vi smadre den, friend? Oh, vi skal smadre den. Sådan der. Vi skal hoppe over. Christian, om bag os. Guys. Vi skal, jeg tror, vi skal hoppe ude. Hey, fucking go, Pinkovich! Hey, man! Oh, der er en antik butik herovre, vi kan komme ned i. Oh. Hey, lol. Oh, der er ammunition dernede. Nice. Jeg kan lige have noget mere ammunition.
Hvad er klokken? Den er... Oh shit! Oh fuck! Der er vildt mange. Sådan der, vi kommer igennem her. Nej, bare lad den blive lukket. Lad den blive lukket. Run! Hvor er chef os? På den måde. Oh shit. Den er lukket. Hvad er det? Ja. LOL, det hele er lukket, vi kan ikke komme ud. Overhovedet ikke dæmonisk, det der, hva? LOL, what the fuck? Nå, okay. Hvorfor lagger det? Nå, det er fordi vi bliver bare pustet væk tilbage hele tiden. What the fuck, vi teleporterer? Oh shit. LOL, prøv at kigge ned. Jeg vil gerne tro på Satan. Nej. Hum, I like what I like. Jeg tror ikke, at den er en lille bit smule flot. Oh shit, hvor? Oh, nej, jeg blev fanget af smukker. Hvor er smukker? Holy fuck, vi kan ikke engang komme over til nogen af dørene næsten, fordi der er det spærret af. LOL! Guys, kan I også se herovre? Der er et eller andet herovre. Hvad for en? Der er et eller andet, der så... Hvis man kiggede på en eller anden mærkelig måde, så kunne man se sådan virkelig mørkt herude eller sådan noget. Ja, det var sådan mørkt. Nå, der var et tårn hernede bagved. Se der! Prøv at se, hvis man kigger her, så kan man se det hele. Kan I ikke det? Jo. Ja, hvad der for? Kan I se det? Hov, vi kan komme igennem herovre. Nej, men vi kan også komme herovre, kan vi ikke? Nej, det kan vi ikke. Never mind. Alle reloader bare. What the fuck? Jeg gider ikke gå op elevatoren. Oh fuck, nej, jeg blev sådan. Hey, fuck you. Oh, der ligger ammunition her, det var musik her. Hvor? Og en first aid, der ligger en first aid herinde. Ja, kom nu. Jeg har godt brugt ned med dem. Sådan der, tak. Alright. Oh shit, jeg faldt ned! Oh fuck, jeg er chok. Oh guys, jeg kan godt bruge lidt hjælp, guys. Guys, yes! Skal vi ikke bare... Nå, det er frappen der, frappen. Ah, helvede! Man kan ikke få den der first date. Det er en fiddle. Og jeg fik ham, nice. Og boomer. Fuck you. Der kommer jog ind. Sådan der. Så. Nå, Maja er ikke bare sej, hva'? Ja, du sagde, hvor Maja er ikke bare sej. Lol, prøv at se der, man kan se vindmøller eller sådan noget. Kan I ikke se det? Guys, den her vej. Fed ved da, vi skal det ender, ikke? Nå ja. Man kan ikke se der er sådan en vindmøller eller sådan noget. Åh shit! Charger. Åh shit. Den der bane blev en lille smule fucked up. Hvorfor det? Holy fuck, der var alle. Hey, det er dem vi spiller. Nej, det er dem de andre af dem. Det er dem vi er. Hvad mener du dem vi er? Hvorfor ligger vi der? Vores karakterer ligger herovre. Hvor? Ja. Nå der! Lol, ja. Oh, zombie baby. Fuck. Nå, jeg kan godt lige halvdelen af dem falde ud over kanten. Det er jo sådan, de gad ikke mere. Oh, der er en spiller der. Oh shit, det er jo sniper shot det der. Hey, fuck you. Oh, right in the dick. LOL, man kan i teorien bare skubbe den ud over kanten. Lad os prøve det. Åh, der kommer vist bosskamp. Eller midt. Oh shit, nu kommer Obama. What the fuck? Nu kommer Obama, guys. Om bag os. Guys, prøv at se om bag os. Kan jeg prøve at se det der om bag os? Fuck, jeg bliver bare rigget. Lol, vi kan i teorien skubbe den ud, guys. Skal vi gøre det? Lad os prøve at skubbe den ud. Pokeball. Hvad er det for en lyd? Åh, bagved dig. Hey, fucking sætter! Hey, fucking med dig, man.
Åh, shit. Jeg er blevet taget. Tak. Hold, de gider ikke tage mig. Ja, hvad skal vi over? Det ved jeg ikke. Jeg tror, vi skal den her vej, men jeg er ikke sikker. Tissemand. Kaj Andreas siger tissemand. Okay, vi skal ikke den vej, vi skal ikke den vej. Ja. Lad os prøve at se, man kan se sådan en sort i baggrunden. Der er en bygning hernede med dør, vi kan gå ind i. Ja. Der er et smoke op på taget. Ikke mere. Eller... Eller der. LOL, nu sidder zombierne bare, chiller. LOL! jeg tror vi skal den her vej. Jo, shotgun. Hey! What the fuck, jeg står og skyder ham, man! Jeg skyder hende for helvede. In the fucking ass. Der er ikke rigtig noget. Oh shit, tank, jeg gider. Kom vel, Christian! Nej, det er en tank. Jeg gider ikke mere, Christian. Jeg gider ikke mere. Farvel. Jeg går over nu. Ja. LOL! Han hoppede udover! Eller hvad? Nej, ved mig blev han stadig over. Nå, for mig lignede det, han hoppede udover. Okay, nu kan jeg godt bruge en nu kan jeg godt bruge en skud! Var det død? Fucking bitch. Hvor var der en shotgun henne, Chris? Benjamin. Nå, never mind. Jeg må lige prøve noget. Oh, save box lige her. Åh, ja, go. Er der noget heroppe egentlig? Åh, zombier. Nope, der er noget, der er ikke noget heroppe. What the fuck, stop it! Åh, shit! Fuck yeah, man! Stop it! Okay, jeg gør det. Stop it! Jeg bliver selvfølgelig til skubbe ud. Ja, sådan der, fuck yeah. Så kan I lære det. Fuck yeah, man. Arme, man. Vil du ikke, hvordan man går ind ad døren i dit hjemland? Jamen altså, der er noget, der hedder at lukke for døren, når man kommer ind, ikke? Jamen, det er bare lukket, Arme. Nej, det er bare jer, der hele tiden åbner døren. Det er det er uhøfligt, Christian. Det er faktisk uhøfligt, ja. Det er rigtig gentleman. Hey! Jeg kan bruge jeg kan godt bruge nogle skud. Også her. Hey, lad os skubbe ud over. Jeg vil ikke skubbe ud over kanten. Vi hopper på den anden side. Nej, vi skal ikke den her vej i hvert fald. Vi skal heller ikke den. Jeg tror, vi skal bare ned igen. Hey, fuck jo! Fucking dig! Nå, nu er vi over ved hospitalet igen. Vi teleporterer bare alle årlige værne. Ja, vi er. Ah, vi kan ikke komme ind herovre. Så er det bare ikke herovre. Det er meget den samme bane. Det er snyd, det er en lortebane. Nej. Det er derfor, han kan... Jeg kræver mine penge tilbage. Din mor har været lyder. Hey, sådan en bitch. Stop it. Stop it. Oh, fucking bitch. Okay. Oh shit, den splitter. Ej, jeg gider ikke være. Oh shit! Ah! God damn it! Help me! Okay, jeg gider ikke mere. Ah! Fucking bitch! Red mere. Oh, fucking man. Oh man, jeg kan godt bruge lidt skud. Oh nice. Oh fuck! Lol, jeg vil lade en grine. Der er ammunition herovre. Hvor? Okay, kom nu. Der bliver alt den vej her, nu skal vi bare tilbage igen. Hele vejen tilbage. Jeg skal have noget mere. Der er ammo her. Jeg lægger en shotgun herovre. We're playing your shammer. Yay! Nice. Wow. Sådan der. Nu er jeg fuld max. Oh shit! Hey! Ah, fucking bitch! Fuck ja.
Og hvad er det? Nice! Den tager vi lige her. Yeah. Der er first aid. Jeg skal bruge first aid. Hvor er first aid? Hvor er first aid? En kølle. Der er en defibrillator. Nå, men hvor Christian, hvor er den der first aid, som du sagde? Den er væk. Nå, hvor er defibren? Jeg har lige taget den. Nå, okay. Den defibrillator. Nå, men jeg... Det er gode shotgun, ligger inde bag, jo. Oh shit. I'm charging my laser. Nå, den må jeg. Du kan gå tilbage igen og finde ammo, hvis det skulle være. Vi finder sikkert mere. Nå, hvor skal vi nu hen af? La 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 la. Okay, shit. Fuck, die. Hvor skal vi hen af? Jeg tror, vi skal den her vej. Vi skal til... Åh! Hvad var du har vi ikke været her, eller? Nej, det har vi ikke. Jeg er langsom, jeg bor for lav. Der. Jeg har lige været her, ja. Jeg vil lige have været her. Nå, her har vi lige været, ja. Hvad skal vi så ind af? Skal vi så ikke den vej her? Jo, jeg tror vi skal til... Shit, Chacha. Ammo her, man. Hey, fuck yeah! What the fuck? Nå, sådan der, man. Endelig kunne jeg fik det fucking ammo op. Du en krig. Ja. Ja, piller. Nå, på syre. Tak, man. Man skal stadigvæk på en eller anden måde finde liv. Men vi har lige været her. Okay, jeg tror, vi skal lige ud. Weapons here. Ja, det kan vi ikke engang. What the fuck? Hey! Fuck. Der er ikke noget, vi har glemt her. Jeg tror, vi skal over... What the fuck? What the fuck nu? Som om døren jeg tror, vi skal... Men jeg tror, vi skal... Der hvor Christian er nu. Vi skal over broen igen, tror jeg. Tror du det? Ja, men vi er ved broen igen. Det er med den her vej her. Oh, what the fuck? Damn it. Yeah, we, damn it. Jo, hvor var pills? Jeg så pills et andet sted. Nå, no, never mind. Nå, oh, der. Jeg skal pills. Lol, hvad sker der? Okay. Wait, what? What? Hvor er vi teleporteret? Hvad fuck skete der? Holy fuck, hvorfor er I helt der? Bag jer. Nå, du skal bare komme her også. Holy shit. Blev bare hjemme eller andet bag. Nej, Tommy er her også. Jeg er her nu. Hop, vi kom ned i Vi kom ned her. Oh, nej, nu bliver det fucking nok. Oh, fuck, der er en hunter på vej op ad den trappe her. Fuck af. Der er et våben her. Hvor? Hvad for et våben? Sådan en pistol. Nej, jeg tager min håndvåben, der bedre. Man, we go down, Jeg tror, vi skal ned. Gå ned, for fanden. Fuck mig. Ikke. Det lyder som om det er fantastisk bullet eller andet. Fantastisk bullet. Guys, pas på ham bag os også. That witch. Bare pas på ham bag os, stadigvæk. Jeg har fundet en pill mere. Guys, jeg har pills. Hvad? Ja. Jeg har pills i forvejen, så... Okay. Oh shit, jeg skal ikke det her. Bare lad dem falde ned. Ej, Christian. Lad dem falde ned. Oh shit, hun er lige der. Oh shit, hvad sker der? What the fuck? Fuck you! Tak, kammer. Nu kan jeg komme forbi her. What the fuck, man? Fuck dig. Okay, jeg skal leve lige nu. Jeg har en defibrillator, hvis der er nogen, der skulle dø. Er du sort og hvid her, mon? Nej. Ikke endnu. Nå, okay. Men det bliver sikkert snart.
Åh, oh, liv. Jeg skal liv. Oh my god, jeg skal liv. Nej, jeg er ikke liv! Fuck, jeg har ammo her. Ammo. Ammo her. Ammo. Skal vi dernede? Ingen af det, ikke? Kan du komme videre der? Nej. Nej, ikke. Hvis du hopper dernede, så kan du ikke... Så skal du op igen. Hvor skal vi så hen? Herover, tror jeg. Er det ikke den samme vej? Nej, vi har ikke været her i hvert fald. Hvis der er zombier, så betyder det, at vi ikke har været her før. Oh fuck. Jeg tror, vi skal åbne døren der. Her. Det er simpelthen muslimer. Tommy, jeg kommer nu. Hvordan kommer jeg videre? Op herfra, what the fuck? Tommy, jeg tror, du skal hele vejen tilbage igen. Nå, never mind. Sådan der. Altså, skal du hele vejen den her vej, what the heck? Ja. Yeah. Nej, du kunne også... Nej, det kunne du nok ikke. Nej, det kunne jeg ikke. Lol, splitter. Hvor er der en nøgle herovre? Nej. Jeg tror, vi skal tilbage igen nu. Skal vi det? Fordi der var en nøgle derovre, og der er ikke rigtig andet. Men der er ikke nogen dør. Men der var ikke nogen dør, var der det? Jo, okay. var der ikke den der keep out? Over på den anden side? Jo, men den det... Nej, der var ikke nogen dør der. Ikke hvad jeg så. Jo, der var der ikke. Nej, ikke... Nå, der, what the fuck? Jo, nej, bare som mas, guys, som mas. Hvad nu? Her. Læg her, vi skal. Ja. Nå, der har vi ved den, ikke? Det er den nøgle, man. Nå, never mind, så. Okay, der er en længere... Okay. Nå, never mind, sorry, jeg troede, at du har en sgu. Jeg må frem nok sige af, hvor du er. Ja, hvor er det? Hvor er det? Fuck. LOL! Det var, det var breakdance. Flip. Det var lidt breakdance, det der. Det er ikke den her vej, for der er ikke nogen dør her. Au. Bill, åh. Oh. Oh shit, jeg var lige ved at falde med. Det kan bare være, hvis vi bare skal have nøglen, og så skal vi op og kvakke igen. Hey, fuck you. Vi kan jo godt gå op ad igen. Ja, det kan vi godt. Men jeg ved ikke, om vi skal. Så kan der være, der er noget nede i den anden. Jo, der er en keep-out dør hernede. Åh, oh, nice. Oh, ja. Der er også noget her. Jo, den her åbner nu. Er det det? Nå, men jeg tror, vi er gået herinde, Tommy. Det er der, vi kom fra. Der er zombier. Åh, oh, shit. Der var lige både en Honda og en jockey på en gang. Det er sgu aldrig set før. Åh, oh, der er en first aid kit. Nå, det er jeg godt i hvert fald. Der er en first aid kit herovre. Det har jeg brug for. Hvor er den henne? Give me that shit. Der er også en deroppe. Ja, først ikke helt. Nå, er det det? Vel, der er en ladder her, what the fuck? Nå, what the fuck? Jeg vidste ikke det. Nej. Lol. Hvor er der en... Fuck, jeg blev skubbet over kanten. Hvorhen? Nå, der, giv mig den. Åh, shit, jeg var lige fandme. Hun er en eller anden sted. Pas på. Det er Jackie. Happy joy. Åh, skal du have liv, Tommy? Tommy. Jeg står stille. Nå, du behøver sikkert heal mig endnu. Jo. Jeg er ikke sort og hvid endnu. Nå, men lige meget så. Men er det langsomt? Men det er derfor, jeg vil gerne vil heal dig, fordi du er langsom. Nå, nej. Åh, nej. Okay. Det ville være bedre, hvis jeg fandt nogle piller eller noget. Nå, ja, sikkert. Hov, der er en dør her, guys. Guys, hvorfor går I den vej? Nå, vi kan ikke komme ind eller hvad? Fuck, der er mange zombier. Nå, det er jo bare et safe house, men vi kan ikke komme derind endnu. Ja. Der ligger et armbrød, står på den anden side. Hvad lol, zombierne hernede. Hvor fanden kan jeg ikke komme op her? Oh shit. What the fuck, der er ikke en fuck? Der ligger et armbrød. Åh, det er sgu nice nok, tag den. En eller anden. Også. Jeg kan ikke komme op herfra, what the fuck? Jo, crouch jump, Christian. Christian, er der ikke en true nigger? Og der er en nøgle her.
Men jeg tror, vi skal tilbage igen, fordi at der var en... Fuck. Oh shit! Op ad os, op ad os, op ad os! Der var to boomer, holy shit, man. Spårlister er fortsat, at der fucking gjorde noget. Nøglen er der stadigvæk. Jeg ved ikke bare, om det var en fælde, så. Nej, men jeg tror, at det, vi skal tilbage igen, fordi der var en dør til Kip i safehouse om bag os. Jamen, der ligger en nøgle her. Men kan du ikke tage den? Nej, jeg trykkede på den, og så spawnede boomerne. Så jeg ved ikke, om jeg har samlet op, eller sådan bare stadig er der. Men jeg kan ikke se nøglen. Jeg kan ikke se nøglen. Jeg kan godt se den. Kan du det, hvor? Men det virker, som om den ikke er sådan... Det er ikke lyset på den eller noget. Jeg tror, den er blevet samlet op, så. Ja, okay, men jeg går helt tilbage på den anden side af den anden ende. Hvis jeg går over på den anden ende, så kan jeg se den. What the fuck, hvordan kommer vi ud? Nå, hvordan fuck kommer jeg herop? Eller hvordan kommer jeg op igen her? Hvad mener du? Nå, hvor er det? Nå, sådan der. Så er bare til. Men hvis jeg tager over helt på den anden ende, så kan jeg se, der er sådan en dør, der er... Nå, okay, den er åben nu. I'm an old man. Man kan se, der kommer røg ud af dig. Kommer der røg ud af mig? Ja. Det er fordi, jeg skider hele tiden. Det gør du! Det gør, det er sådan, der kommer røg ud af din røv. Jeg tager med. Seriøs, what the fuck? Nu optager jeg, så kan du se det, hvordan det ser ud. Ja. Yeah. Lol. Oh shit! Oh fucking shock. Fuck oh you. Shit, holy fuck. Oh, help me. Hvorfor går du ind? Du skal ikke gå ind. Ah, fuck her, nej! Nej! Hej, jeg kom ind på base. Jeg kan ikke komme ind, jeg er for gammel. Skal jeg heal dig, Tom, egentlig? Nå, det er mig. Hey guys, så bæs! Shit. Det var det, fortsæt på det der. Shit. General defense. Witch Hunter. The Last Resort. Åh, du sagde, der var 13 eller sådan noget i det her fucking game. Jesus Christ. Ja, slutningen af episode 13. Åh, shit. Men har vi ikke lige gennemført 3 på temmelig kort tid? Jo. I don't know. Så, hvad er vi på nu? 9. Hvilken 9 vi er på? Jo, sikkert. Guys, prøv at trykke på tab-knap. Og sige de to sidste. Hvad er? Det er så bare Silent Hill. What the fuck? Men det er nogle baner. Nå, ja. Hvordan? Skal vi videre her, eller? Hvor skal vi henad? Skal vi ned? Nå, vi skal... What? Det så jeg ikke, den der. Oops. Der kunne røve hammeren. Ja, oh my ass. Ude af røven, siger du. Og der er ammunition her. Oh, fuck you. Hvad er det? Nå! Ja, der er en first aid. Ja, det er min. Nej, bare tag den. Oh, der var ammo derovre. Wow. Hver gang jeg tager noget, så siger han wow. Fuck you. Der er et bort her. Wow. Det var som om jeg lavede sådan et skud igennem folk. What the fuck? Pas på. Hvor er vi igen? Ja. Han har lige glemt at include den der UR her. Og jeg mener, at vi skal ned til det der, til fyrtårnet dernede. Nå. No. Skal vi det? Ja, jeg mener, jeg stod noget om i guiden i går, at der var nede ved fyrtårnet, vi skulle ned. LOL, South Park den er der. LOL, South Park ligger ved siden af Silent Hill. Nå no, ja, yeah. LOL. Her GG. Sandforce Street og... West Sandforce Street, skal vi Bachmann Street. LOL, what? Nå. No. Åh, oh, jeg ved hvor vi er henne endnu. Du er henne. Fra havnet. Vi er lige her. For vi er på Bachmann Street. Vi er på den vej der. Ah, oh, fuck, stop. Ja, okay. Så vi skal bare, hvis vi følger vejen ned, og så går der er Craig Street her. Ja. Craig Street. Okay. Og vi er ved Bachmann Street. Eller Bachmann Road. Hvis vi skal hele vejen ned for enden af vejen her, så ned på Sandford Street, så løb henad, så skal vi gerne komme ned til fyrtårnet. Ja. Jeg mener, det er fyrtårnet. Sandford Street. Den er Bachmann Road, den er her. Oh shit, oh shit, tager dig! Tager dig. Ah, fucking son of a bitch! Men
Bachmann wrote den her nede af. Jeg tror ikke, vi skal have noget, så. Bachmann. Skal vi det? Jamen, hvis vi går helt vejen ned på enden af den, så skal vi gerne kunne tage den til den sat for stream. Hey, stop! Der var zombie bag os. Det kan være, der var... Smoker bag ved os. Oh, shit. That witch. Service for grin. Service for grin. Oh shit! Asmo! Oh! Nice, like jeg fik smukkeren lige derinde ved at tage mig. Dinner. I wish my mom for dinner. I wish my mom for dinner. Sandport Street, det er hernede af, så skal vi bare... Helt vejen ned den anden end den vej her. I ask my mom for dinner. Fuck, jeg kan gå ned og bukke med langsom. HA! Motherfucker! Holy shit. Nice. Benjamin, skal du have heal, eller? Så I, hun skræb bare højt på sådan, aaaaaah. Okay, ja, lad mig lige heal dig. Hva? Nå, oh, okay. Det er fordi, jeg står bare sådan, heal Kenji hele tiden. Guys, jeg tror, der er zombie om bag os nu. Holy fuck. Wait, what the fuck? What the fuck? Vi teleporterer. Au, den hånder. Der er ikke nogen bag os. Jamen, det ser ud til, at vi er kommet ind på den der underlige vej her igen. Hey, der er first aid her. Eller undskyld, der er pills. Der er et kort her. Pills. Jeg vil gerne have. Pills. Nå, no, sorry. Åh, oh, thank you, man. Hey, jeg kan løbe hurtigt igen. Åh, oh, den spiller. Hvad er pillerne, eller? Hey guys, der er molotov her. Hold da, tank. Molotov. Jeg... Hey, shit, fuck it. Oh ja, yeah, man, han har rullet af på. Han har aimbot på. Please report, tank. Hvad sker der? Hvad sker der? Åh, oh, det var nice set, det der. Det var bare en smoke. Det var nice set, det der. Det så jeg slet ikke. Haha, skills. X. Du har X-ray på. Okay, nu er vi da næsten vestgarage, det her er vildt. Jeg skal dreje ned for at komme ned til fyrtårnet. Så burde det gerne være et stykke henad, så burde vi gerne kunne dreje ned, så komme ned på et eller andet. Oh shit, der er dørt. Her skulle vi komme ned af. Vi hente det der læg. Oh shit, okay! Fuck you. Ja, jeg tror vi skærer ned af sådan noget. Åh, en vej, en dick. Vent, der står noget her. Åh, der er smerte, den laver. Hvad betyder det? Åh, splitter. Hvor er du henne, siger du? Det er jo bare den der tegn der. Nå, det er jo bare satan-tegnet. Eller et eller andet. Åh, der er en molotov om bagved. Er det det? Ja, yeah, what the fuck? Jeg kan ikke se nogen molotov. Men jeg tror vi skærer ned af. Men det tror jeg også. Prøv at gøre det. Nej, der er et blinkgød her. Det her minder om Silent Hill 3. Hey, der, jo, der er her! Lola står, we can't go here yet, we need to head to the lighthouse. Vi skal over til a lighthouse. Oh, what the fuck. Christian. I can help you, hang on. I got you. Let's get you up. Nej. Nah. You're gonna get yourself killed. Åh, oh, der er en charger. Åh, oh, der er charger. Nå. Og oh, vi kom indenfor her. Men ja, vi skal ind i lighthouse først, og så skal vi over til den der safe house. Der er piller henne, Tommy, hvis du skal nu. Åh, oh, jo tak. Christian, hvorfor den langsager? Ej. Og der ligger ammunition her. Åh, oh, der ligger samurai-smør. Åh, jeg vil gerne altså... Nå, bare tage den så. Jamen, der er flere af dem. Hej Christian! Der er lige guitar. Der er så lige guitar, som Reisberg. Der er en midkit her. De er jeg har midkit. Jeg tror, at det er Benjamin, der skal have midkit. Åh, var der midkit? Ja, yeah, der var en herinde. Vel. Oh. Lige her. Nå, oh, der. Det smed bare fjerns. Hvem er øvrigt med deres Reisberg? De er fibrilater. De er så tager jeg den. Der er samme rejse med, jeg har taget dem. Før jeg snuppede, det blev også en af dem. Nå, så er der flere, mand. Hey, bakker!
Åh, den er væk nu. Der var til to personer, så. Nå, ja, okay, jeg tog en. LOL, guys! Prøv at se, hvor jeg er henne! LOL. Jeg kunne lige, lige før jeg kunne hoppe ud over, så du ikke. Nej, så I ham. Jeg kan ikke se, hvor du er. Jeg er her. Nå, der er du. What the fuck, Christian? Goddammit, man. Det er så mærke ikke en skid, man. Jo. Vent lidt. Jeg kan ikke gøre det noget, det der. LOL, de fleste zombierne falder ud over kanten, hvad end du dør. Ja, de gør. What the fuck, Christian? Lad mig gøre det der. Helt der pils, tror jeg, eller sted. Men lidt, der er så pilser. Eller ammo. Nå, det er ammo. Nogen, der vil have ammo. Nå, det er mig. Ellers tag. Ja, nice work. Hvordan kom I derovre? Nå, den her. Hvor har jeg på fornemmeren, der kommer en tank herovre lige med? Nu dropper du med at falde ned, Christian. Jeg har fundet en, et medkit her igen. Jeg har medkit. Bare en af os, der ikke jeg har. Jeg er over ved lighthouse nu. Åh, oh, nice. Lol, der er satan tegn her igen. Nå, no, nevermind. Cashen, du kan få... Lol, prøv at se! Ah, jeg ligger op i taget. No. Holy fuck, da. Damn, we are too late. We better run to the amusement park. Holy fuck. Vi skal væk igen. Hvad mener du væk igen? Der står op i toppen, at vi kom for sent herover, så vi skal til den der forlystelsespark, der er der. Hvor er den henne? Hvorfor kom vi for sent herover? Cashen, skal du have en medkit? Nej, jeg tror vi alle sammen er fine nok. Ja. Ja. Okay, men Benjamin, hvor skal vi så hen? Hvor er den der park hen så? Det... Oh shit. Jeg tror der var ikke kort lige deroppe begyndt eller. Ja, men. Vi skal ikke vi skal ikke. Vi skal tilbage den vej. Ja, jeg tror også vi skal helt tilbage. Lol. Det går forbi mig. LOL, zombierne er gode til at navigere, what the fuck. Benjamin, vent på os. Skal vi tilbage? Ja. Ja, vi skal tilbage. Oh shit. Jeg vil sige ham, for zombierne er gode til at lave invasioner. LOL, what the fuck, han gik ikke efter mig? What the hell? Det var ikke den her vej, fuck. Jeg kan godt lide, han ikke gik efter mig. Han hoppede bare forbi mig. Hey, no escape, what the fuck. Hør lol, der er ingenting herinde. Oh fuck, nu gør det ikke! Oh my god, Chris, what the fuck? God damn it, man! Lol. Det når det er, at man rører selv ved kanten af ikke? Så skubber du det. Jamen det er, Chris, det er jo virkelig liv det her, what the fuck, man? Det er virkelig det her. Okay. Fuck, man! Lol. Det var en skubber, man, what the fuck, man? Fuck, den lukker så pludselig til mig. Fuck, man. Fuck, jeg havde den her bane her. Og hvor går I? Oh, fuck, shit! Jamen, jeg skal lige prøve at komme herover. Jeg skal lige se, om der er noget herover. Og jeg har fundet en adrenalin ting her, guys. Hvis nogen vil have det. Okay, det er faktisk lige ved siden af, hvor vi er, at den der amusement park, den er. Holy fuck, jeg er der vandt at gå efter med charger. Vent. Nå, jeg skal ikke smadre ham. Sorry. Jeg vil gerne have set ham skubbet ud over. Lol, hvad står der? Jeg er på Sanford Street nu. Vi skal den anden vej. Over i den anden... Hvad mener du? Den anden ende derovre. Men så er det lige over på den anden side af vejen, bare at den der amusementpark skal ligge, fordi den er vi... Nå, jeg troede, jeg skulle. Den her ende. Nå. Jeg er kongens efterfølger. Ja. Ej, vent på mig, guys. Don't leave me. Jeg skulle gerne være hernede. Hvis den ikke er det, så tror jeg, at Men kan det være, at jeg har... Se for os herovre. Ja, der står Lakeside og Music Park her. Nå, ja. Nu kan vi komme ind. Lol, what? Men jeg safe... Man kunne ikke komme ind i Safe House før. Hvorfor er det så, vi skal over til Safe House nu? Er der hernede? Men det var dernede før jo. Vi er mig og to... Okay, oh my god, Christian! What the fuck? Åh,
Og jeg troede, jeg var lige ved at falde ned der. Jeg var lige ved at falde ned. Wow. Hver gang jeg kommer ind og spawner, så siger han, wow. Ja, what the fuck? Eller hvis jeg tager ting, kommer det, wow. Oh shit. Hvis det var sådan i virkeligheden. Ja, wow. Åh, oh, sådan der. Benjamin, der er en heal pack her. Jeg har egentlig, nej det har jeg ikke. Jeg har, det er fordi jeg går med defibrilatoren hver eneste gang. Oh. Magnum pistol. Nej. Yeah, what the fuck? Sæt op, mass. Zombie, hvor safe now? Nej, please. Ej, jeg måtte heal. Jeg fangede af skubber. Ja, jeg tager ham. Oh, what the fuck? Honda? Oh. Help me. Oh my god, skal jeg lave? Oh shit, what the fuck? Nej! What the fuck, men alle bare øjne, man. Ja, holy fuck. Okay, jeg er ikke levet tilbage, jeg skal have helt lige nu. Er det? Nej, det skal jeg faktisk her. Jamen, jeg tænker også på at tage dig ned, men jeg skal lige se noget. Ja, tag dig ned. Illuminati confirmed. Hvorfor det? Der er det der øje der på, i toppen af den her, lige der. Nå ja, lol. Der er tre cirkler, der er tre kanter i Illuminati. Holy shit. Og ikke hoppe ned i den der. Åh, oh, shit. Nej, ikke den vej her. Hvorfor ikke? Det var da fint nok. Der var ikke noget galt der. Hvad med de der witches, der står der? Det er de fange, se? Nå. Og bærs! Nå, nej, mind. Og bærs! Ej, jeg tror. Og bærs! Prøv at se, hvor søde de er. What the fuck? Au, lort! Hvad sker der nu? Åh, oh shit, jeg fik et chok. Nej, what the fuck? Jeg kan komme op. Kan du komme op? Kan jeg ikke? Nå, du kan godt. Åh, oh, fuck. Chok, mand. Er der ammo? Lol, nogen der vil have en adrenalin, og så. Jeg har en adrenalin. Jeg vil gerne have. Holy fuck, zombie der kommer op ned for vandet, ikke? Er det spooky hernede? Hvor kan det sådan lyde fra? Spooky. Åh, der er tørste, der er tørste. Nope. Hvorfor er du så langt fremme? Ah, fuck, så kommer der joke. Pas på ham bag os også. Yes, pas på ikke ryddet det hul der, fordi det går hele vejen ned igennem. Pas på ham bag os. Smoker en eller anden sted. Ah, fuck, de huller der, de blev bare større og større. Oh, fuck you, fuck you. Oh, der er stige af den. Freedom. Holy. Hvor vi har kørt en tanker. Også her. Jeg skal lige se noget på vent. Nej. Vi ses. Lad os bare blive på trappen. Ja, men skal lige se dem, prøv at se. Lol, de danser, prøv at se. Oh, what? Lol, den falder ned. Lol. Skøn jer op. Lol, kan kaste op af. Lol, prøv at se ham. Benjamin, jeg tænker på, om du kan defende zombie, eller hvad hedder. Jeg kan ikke komme op. Jeg bliver blokket af den der zombie, der står deroppe. Jeg kan ikke gå. Åh, sådan der. Nu kan jeg komme. What the fuck? Skummet mig væk på stigen, så jeg døde. Du skal lidt til siden, Christian, hvis du sidder fast. Lol, man kan ikke... Jeg prøver lige at skyde tanken, for så jeg kan kravle ned efter Tommy. Hvorfor? Hvad sker der med Tommy? Bare kravle op af, og så kravle lidt til siden, hvis der du sidder fast. What the fuck?
Jeg kan ikke komme op. Jeg sådan der. Jeg til højre, så går jeg ikke op. LOL. Farvel. Må se det der. LOL. Kom op, skyd ned. Kommer han op? Nej, han gør ikke. Nå, jo, han er på vej op. What the fuck? Hvordan fuck han? Oh, han døde, han døde. Hvad skal vi hen? Hvor skal vi nu hen? Nå, vi skal den her vej, tror jeg. Eller... Det er her Steam. Melle, hvor skal vi nu hen? Jamen, hvor ligger du henne? Nå, er I alle sammen nede? Jeg vil gerne ligge der. Ja. Jeg ved ikke, om jeg kan gå ud efter sådan. Nå, jeg tror, vi er døde. Ja, jeg ved ikke, om det samme, når du kommer op. Hvad spørger, hvor der kommer zombier nu? Jeg er her. Nice. Ja, awesome. Thank you, man. Var det en zombie, der bukkede dig, Tommy? Nej, det var tanken, der skubbede. Han ramte tanken. Var det Jane? Jeg kan ikke få mit våben på det hele, der nu i vand. Men jeg kan se det. Nå, ja, der. Og oh, sorry, jeg troede, du var en zombie. Nå, det var ikke. Skal jeg... Kan mister man liv, hvis man er dernede? Ved I det? Ja, det tror jeg, man gør. Åh, der er også en health pack dernede. Okay. Skal jeg heal mig selv, og så tage dernede? Nej, lad være. Jeg finder bare noget nyt. Hey, kan du grab dit våben, Tom, hvis du står lige her? Jeg kan prøve. Hvis du stiller dig ligesom lige herude på kanten. Hvem er over på den anden side? Hvem er hvis man tager over på den anden side? Hvis man tager herover. Jeg kan slet ikke nå. Hvem er herover? Hey, oh, ja. Nå, det fik du! Du ikke. Nej, jeg gav ham min pille. Nå. Det behøves du ikke, Benjamin. Ej, jeg kan slet ikke. Nej, fuck! Yolo. Hold, man mister ikke... Mellem, man mister ikke liv. Gør man ikke? Nej. Du kan sagtens hoppe ned efter dine ting, så Tommy. Ja, jeg gør det. Okay. Og vil du så have pillen tilbage? Nå, bare... Nå. Hvor er min lille part? Det var der lige. Ja, fordi jeg hoppede ned efter den, det var. Nå. Okay, thank you. Hvor skal vi nu hen? LOL! Christian, der er en zombie der! Ja, lol. Jeg kigger på en god røv. Ja, vi kigger på en god røv. Da da ass. Lol. Men vent lidt, vi skal ikke deroppe mere, tror jeg. Fordi der er ikke noget herovre. Vi kan ikke gøre noget herovre. Der er ikke nogen stier eller noget. Lol, Gaben. Så skal jeg bare høre, det boomer. Oh shit. Vi kan ikke komme. Hvad skal vi gøre? Jeg tror, vi skal ned igen. Tror du det? Ja. Fordi jeg kan ikke gøre noget her, kan vi det? Hvorfor kan jeg... Oh shit, what the fuck? Hører de Bill skrige? Nej. Og det var ikke mig. Det var ikke mig. Nå, han åbnede den, Jol. Hey, tak for det, kæde. Well. Nej, jeg vil skubbe den ud over. Men jeg vil skubbe den ud over. Der er endnu mere længere. Åh, shit, der er noget derovre. Den vil jeg ikke prøve at tage. Er det ikke bare et pistol? Hvad er det for noget? En pistol? Lol, what the fuck? Der er også noget lidt længere derovre. Det er ikke det værd. Prøv at tage den, Christian. Hvad er det? Du styrker for mig. Nej, jeg har lys. Prøv at se. Jamen, what the fuck? Der er mørkt i mig. Okay, så går jeg tilbage. Værsgo. Jamen, er der ikke noget der? Fordi, prøv at se det der lyser derovre. Men det er jo våben. Det er pistol. Nå, det er... Hvor er der charger? Der er charger. Ah, dø. Altså, nah, for fuck's sake. Der er sådan en... Igonat charger. Der er noget her, Christian. Det er sådan en lang våben. Åh, giver mig. Prøv at tage den. Kan du tage den? Fuck you. Det er det, vi tænder. Lol, kan vi det? Kan du se mine hvide tænder? Nå ja, nu kan jeg godt. Nice. Ja, jo! Vi skal ikke skubbe hinanden ud, det gider vi ikke. Åh ja. Det gider vi ikke. Nej, Christian! Christian, det er bitch! Fuck dig, man. Du skal ikke skubbe mig ud. Jeg kan ikke lade være. Lol, jeg flyver. Okay, jeg gider ikke mere. Farvel. Åh. Yes, der er noget shotgun herovre. Oh, fuck, shit! Hey, Gabe.
Fuck you! Ah! Oh shit, hvor er han henne? Han er over kanten. Lol, var han efter mig? Det lignede som om han var efter mig. Lol, der er en shotgun der, guys. Eller ikke kan ikke. Nå, never mind. Åh oh, nej, ikke en witch. Chase. Lol, vi skal ikke derinde, skal vi? Jeg tror ikke, vi skal derinde. Oh shit. Oh, ammo, ammo, ammo. Hvor er ammo? Nej, help me! Smoker! Oh, it's a grenade. Lol, der er health pack her, guys. Oh, der er nok til os selv som. Åh nej. Og der er lasersigte. Guys, kom herind, guys, kom herind. Guys, der er health pack her. Oh. Her, guys, kom her. Og der er ikke, ikke smadret den der witch. Det gider vi ikke. Der er health pack her. Også indenfor. Gå indenfor. Gå indenfor. Lol. Kan vi egentlig skyde witchen og så blive her og så skyde hende? Jeg tror jeg godt med, at jeg tror hun kommer over. Hvis der er vi uheldige. Okay. Jeg overvejer hele, og så tager jeg en heal pack. Ja, kan du tage en? Oh shit! Jeg kan... Hun kan ikke komme ind, hun kan ikke komme ind. Prøv se, hun ikke... Oh, okay! Jo, hun er en hæftig... Oh shit! Oh fuck! Hun er... Ja. Holy fuck, mit slag, sprøjt. Det er jo med at tænke på tilbud, mand. Holy fuck, man kan godt nok hele sekunde, mand. Dolls! Det er jeg, mand. Fuck, det er stiv. Benjamin, Benjamin, tag healen, så kan du tage den der. Der var tilbud på burger, uge shit. Det der var tilbud på pølse, så tænkte jeg, pølse. Hvad står der? Pølse, ja, så altså, drink. Der står... Sides. Ja, lad os gå videre. Det er sjovt. Der hvor jeg går, ikke? Det er sådan nogle ældre dænker, der er der, ikke? De snakker meget om, at det ser hun også i går, og sådan der, at jeg har fået noget pølse eller sådan noget pæk. Sådan Lord, what? Det er vildt, de snakker sådan der, det er helt vildt. Og de har børn, og det hele, de møder, ikke? Det er helt vildt, faktisk. Står det, jeg snakker om pølser. De er på alle med min mor. Hvad for nogle slags pølser snakker de om? Nå, men de mener det min pærekokke! De mener de der tidsmænd. Nå. Fordi de siger også tidsmænd og sådan ting. De er helt vildt, man. What the fuck? Jo, det er sådan nogle gamle damer, der ikke har fået noget langt om jeg var jomfru. Så sagde jeg, ja, jeg var jomfru, men jeg er rigtig glad. Jo, så var de interesserede. Wow, shit, what the fuck? Lol, guys, I kan gå ud over kanten. Guys, guys, guys. I kan blive her, så ikke blive faldet ned. Nå, nevermind. Jeg tror, vi drager rundt. Så blev de gamle damer rigtig interesserede. Det er sådan bare sådan... NEJ! Der er sådan, der er værst! Fuck ja, mand. Lord. Fuck. Jeg kan ikke gøre det, og... Du tager 8 for Hammond. Åh, oh, fuck! Ja. Sådan der. Ah! Nej, fuck dig! Nej! Sådan der. Oh. Fuck ja, man. Så kan jeg lære det, bitch! Og hvor langt mangler vi egentlig? Hold kæft, man. Jeg tror, vi mangler... jeg tror, vi mangler en eller to mere, eller sådan noget, tror jeg. Ja. Måske tre. Det er bare en gang. Ikke en gang. Hey. Wow. Du har. Åh, jeg skal have det. Nå da. Ah, dejligt. Wow. Nå, skal vi op? Eller? Oh shit! Oh shit! Oh fuck, han er med os! Vent lidt, jeg skal hoppe ud! Jeg skal kaste ham ud over. Øv, nå. Fuck, bedst blod! Hvad laver I? Hvad laver du, Jordi Kroos? Jeg bliver skuffet af, og så bliver... Nej! Nå, jeg ved! What the fuck?
Jeg tror, hvad tror du kan hoppe ned? Jeg tror, du kan hoppe derned. Lol, jeg står og spærrer på en charge server. Oh fuck, der kommer mange af dem. Vi kan godt bruge en granat lige nu. Oh shit! Oh shit. Op, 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 op! Fuck ja, yeah, man. Jeg vil dø lige om lidt. Ja, yeah, let's wait for fanden. Nej, skub den ud over kanten, så er det sjovt at se. Fuck man, vi skal fandme passe på, at vi ikke skubber hende. Hvad spørger på? Ja, far, hvad er jeg? Okay. Oh shit, oh, oh, ah. Hvis du har zombie og pakket dem, så skal vi gøre det her også, virkelig. Om bag dig, om bag dig. Lol. Hvor er det ikke ammunition, Jørgen? Hvor... der. Nice. Gimme, gimme, gimme. Hvor er nøglen af? Nå, hvor? Hvor er der en nøgle lige her? Det er ikke... what? Wow, det kan jeg ikke se. I bu. Nå, no, i buret. Jo, vi skal lave et eller andet, så vi kan få den der nøgle fri her. Nøglen sidder fast i røret her. What? Ej, hvorfor fanden fat i mig? Fucking bitch. Ja, okay, nu har jeg ikke noget liv tilbage. Guys, nu har jeg ikke noget liv tilbage. Jeg vil gerne lige have noget liv, tak. Der er en nøgle her. Jamen, vi kan ikke få den ud. Det er stok... hvad står der? Så vi skal have in the pipe. Vi skal have fundet nok glædecreme, Tommy, så kan vi få den. Lol, ja. Ja, jeg kan godt bruge lidt liv, guys. Der er noget liv. Wait, what? Lol, lol, lol. Kom over til mig. Kom over til mig. Så ser jeg lige pludselig en tredje person herovre. Hvis det ellers er det virker. Hvordan ser man i tredje person? Jeg så mit okay. Fra siden af. Mit kamera rykker så ud fra siden af skærmen. Nå, lol. This clock looks suspicious. Oh shit! Ja, yeah, der er zombier omkring den. Selvfølgelig er det suspicious, når der er fucking zombie omkring den. Hey, shotgun. Nej, det er ikke shotgun. Nej, hvordan kan vi åbne den? Oh shit, der er mig, jeg så... Holy shit. Det bliver altså rart. Mange hamse. Men vent lidt, guys. Der var noget ham bag os. Oh, boomer, boomer. Løb, jeg har fundet en nøgle, guys. Jamen, vi kan ikke åbne den. Oh shit! Benjamin, bare luk den. Nope! Nå, de døde alligevel. Åh, oh, der er en vej ned i kælderen her. Åh, oh, nice. Hallo? Nå, lad af. Et bord. Hvad står der? Go home, thief. Drop dead. Drop. Go home, dude. Lol, drop dude. Go home, thief. Drop dude. Eller blood. Nej, dude. Der er LOL! Benjamin! LOL! Han er ned! Hvad så dernede? Nå. Hey, bitch. Oh, fuck mig. Oh, what the fuck, Benjamin. Help, help. Nå, never mind. What the shit? Gå ind til nøglen. Gå ind til nøglen igen. Jeg tror, vi kan få den fri nu. Har vi det? Hvor fanden var den henne? Der. Ja, jeg fik den! Nice. Hvor skal vi så hen? Skal vi tilbage eller op? Nå, vi skal i den her! Skal vi hen til det der skal her. Jeg glæder mig så meget til, eller? At vi kommer til de andre baner der. Nej, jeg kan ikke åbne den. Jeg kan ikke åbne den. Watch where you're shooting. Oh, no! Nå, vi skal hen til den der klokke der. Klokke? Ja, klokken er derhen. Der var en nøgle. Er der en nøgle? Der er ikke en klokke hernede. Nå, jeg skal derop, mener I. Åh, der er en spitter et eller andet sted der. Nå, det var en smoker. Never mind. Nå, det kunne godt være, at det var åbent. Oh my god, fuck off. Ja, jeg har lige taget noget, det virker ikke. This clock looks suspicious. Oh, fuck mig. Nå, lad os en lighters baby. Det er ikke en lighters baby. Det er rigtig ikke lighters. Skal vi... Nå, hvis vi lader den stige her, what the fuck? Jamen, den er altid været der, har det ikke? Ja, her. Jeg har fundet den dør, der åbner herovre. Åh.
Oh no! Ah, nej, der er et puslespil herinde. Stone of Time. Okay, hvad er det? Skal vi finde ud af, hvad for nogle koder eller noget? Ja. Lol, det der, det er sgu da... Nå, det er det er Zodiacs. Det der, det er skytten. Det her, det er tvillingerne, og det her, det er, hvad hedder, tyren. Jeg skal bare finde ud af, hvad tal det er. Eller hvilken... Jamen, det passer. Okay, vent lidt. Hvad er det, starter med? August ved jeg, at... Vent lidt, hvad er det jeres stjernetegn der? Min, den er jomfru, som er august. Er det jomfru, Havmund? Hold nu kæft, for fanden! Jeg er skorpion, og det er november. Der, og bag dig, Tommy, så det her det er 10. Og hvad er det for, det er november, siger du? November, er det ikke? Er det ikke den 10. November, er det ikke den 10. måned? Er det ikke den 10. måned? Men skal man så trykke på den? Der står jo 4 der ved tyren, så jeg ved ikke, om vi skal trykke 4. Det der, det er ikke en... Det der, det ligner en krabbe, what the fuck? Nej, det ligner en tyr, det der. Men jeg tror, jeg tror, det er 4 det her, fordi der står også 4 der. Men jeg er ikke sikker. Skytten er i november til december. Tyren er i april til maj. Men jeg ved ikke, om vi skal trykke på 4, fordi der står jo tyren, den er 4 her. Kan vi ikke lukke døren? Nej, kan vi ikke. Jamen jo, men tyren er også april, så skal vi bare have den første måned. Men skytten, det er november. Nej. Hvordan fanden ordner vi lige den? Nå. Jeg fanden, vi nu er idle. Altså. Men vent lidt, men jeg ved det ikke. Men jeg tror, det er 4. Jeg er ikke sikker. Og den anden er maj. Skytten er november, og tvillingerne er maj. Hvad, er det tyren ikke på april, så? Eller? Kan du trykke? Jeg trykker 4. What the fuck, guys? Prøv at se her. Guys, prøv at komme. LOL! Sådan der. LOL! Du trykker bare 4, 6, 8, what the fuck? Det var sgu gay, det der. Oh fuck. Nå, men vi har den nu. Ja, det var random, det der. Fik I en nøgle eller noget? Hey, der er noget tekst her. Names engraved on a lithograph, the Grim Reaper's list. Yes, the headcount is set up in young and old, lined up in old, eller in order of age. Og så kan jeg ikke se, fordi der er splattet så blod ud der. Then det et eller andet. Jeg kan ikke se noget, fordi der er splattet blod ud. Her er god. Shut up! Amulet og Solomon. Hallo? Det gad væk, det der. Hvor er det? Nål, der er lasersigt, det her. Bare luk døren. Så! Så må du ikke komme røg ind. Det er rygning forbudt. Rygning forbudt, ja. Han er rygning forbudt. Nå, vi kan ikke komme. Vi kan ikke gøre noget her, eller hvad? Nej, vi skal bare tilbage igen. Nå, der var et stykke den, eller noget. Et stykke pipe, eller hvad? Men der var et piece of Solomon, hed den. Nej, nej, altså. Og prøv at lyde med døren, for stadig ikke kommet der. Nej, stop det der. Har man prøvet at døren? Så! Så kan du lade det. Jo. Det er et gul lyd. Åh nej igen. Start hen. Hey man, that's not cool. Shut up. Skal du ikke være bekendt, man? Jo, man skal altid åbne døren for os, for kvinderne eller mændene eller... something. Sådan der. Jeg fik nøglen. Ikke Christian. Så er vi en rabater, mand! Oh my fucking god. Det der ur, det jeg gør. Det var godt David Christian. Help me! Ja, for fanden Tommy i stedet for Christian, det bitch. Det der ur der, som vi stod under os over, hvordan vi skulle bruge, ikke? Ja. Vi skulle bare bukke os ned og skyde glasset, og så tage nøglen. Jamen det gjorde vi sgu da. Jeg skød sgu glasset, what the fuck, no. Nej, det virkede nu. Jeg skød bare glasset i stykker, så tog nøglen. Nå, no. Men prøv at gøre herind, så åbne. Nåh, det er ikke lige nu. Ellers tak. Nu kan vi ikke åbne den der, what the fuck? Mangler vi andre steder? Oh shit. Hvad er det for en lyd? Hvad er det for en lyd? Nå. Der er ikke noget her, så... Hvem er her? Hvem er her? Næh. Eller her. Der er kun én nøgle tilbage, men det er kun den der anden. LOL! What the fuck, der er hunden her? Ja. Oh, fuck.
What the fuck, der spawnede lige direkte i mig! Der er zombier, der er zombier. Hvor er du henne? Jeg kan ikke komme derinde. Benjamin, helt Benjamin, helt Benjamin. Fuck mig, hvis der fuck mig lige, det er helt vildt, man. Jamen, skal jeg helt tomme, hvis der er. Jamen, helt et eller andet. Ikke lige nu. Jeg er ikke sort og hvid endnu. Men lidt, jeg tror, den er forkert stadigvæk, er det ikke? Der står den der Grimley's Elite Reaper liste derovre, ikke? Ja. Men der er en liste med navn her. Hvor? I forhold til, fra ung til gammel. Hvor? Sidde der væk med herovre. Hvor der? Ja, her fra ung til gammel. Det er Grimley Reapers liste, ja. Men vent lidt, men jeg tror, den er forkert, jeg ved det ikke. Men nu synes jeg, vi skal gøre det omvendt. 8, 6, 4. Half, hvor der er penge til med fans. Nej. De skal sættes i rækkefølge af alder. Fra ung til gammel. Oh fuck, vi kommer derind. Ja, men hvad hjælper dem med? Ej, hold nu op, man! Fucking bitch! Kan vi ikke lige lukke døren, hva'? Oh. Det sidste rum, der var en hel masse lige nede i det sidste rum. Ja. Ja. Jeg ved, om vi kan rykke på dem. Kan vi det? Oh man. Fuck, min mand, han er langsom. Nej. Næh. Jeg kan ikke engang bruge våben. Men jeg tror det er faktisk den, der er i listen, måske. Men stadigvæk, what the fuck. Det er som ikke sense. Men jeg ved ikke, jeg er stadigvæk i tvivl om, det her det er rigtigt. Ja, for vi fik det der stykke derude af det. Nå, vi fik noget ud af det, eller hvad? Nå, okay, nemlig. Det der grønne stykke, der var her. Og så var der en Solomon's key nede i det der lige hus der. Nå, when the pathway... Oh my god, Christian. Oh shit! Ikke det er Christian, det der. Du må lige lære at overleve. Men vent lidt, within pathway, et eller andet, waiting them. Oh my god, jeg kan ikke se et skid på grund af det der shit. Er der ikke nogen, der har en klud? Okay, det vil sige, hvis vi siger da. Hvad er man kan skubbe på de her? Kan man det? Nå ja, alarm. Lol, alert og alarm. Kom vent, vi snykker sådan her. Prøv at få dem alle sammen ind. Er de alle sammen inde? Ja. Jeg kan ikke rykke den der. Har vi været her? Er det ikke en elevator? Nej. Vi skal herhen. Hvor er I henne? Lige her ved siden af. Nå. Her kommer en tank. Oh shit! Der går noget. LOL, der er åben her! Oh, pas på en witch! Guys, der er en witch her. Oh my god! Jeg havde ikke set, der var hul, det var the fuck. Shut the fuck up, Christian, du ville lige så droppe det der. Dårlig undskyldning. Okay, jeg tror ikke, jeg kan det der med hoppet der. Oh, der er health pack her, ambition. LOL, ring of contract! Oh my god, I need health pack. Der er en health pack her, det der, ikke? Jamen, vil du have en helpakke mig? Skal du ikke bruge den selv? Wow, shit, what? Nej, jeg er ikke slutter. Oops. Thank you, man. Er det ikke noget, hvad der kommer zombier, Nej! Nej! Jeg kan ikke lige komme ud. Shit. Lol, zombier, nu, man. Hvad smukker? What the fuck, man? Det er også god arm. What the fuck? Tommy, det er sjovt, at de mand siger, at jeg vil ikke overleve. Der er en health pack her. Guys, Christian. Yeah. Der er en health pack. Christian, der er en health pack her. Og det har du sagt to gange, man. Christian, der er en health pack her. Ja, der er en hel pakke her, Christian. Der er en hemmelig dør her. Nå, bare tag den. Så er det krus.
Vil du gerne? Nå, men så giv den til mig. Du er rød, du er helt rød. Ja, netop. Så bare tage den, så... Jamen, jeg er ikke tål at vide endnu. Bare tage den. Sig til, når du er. Nå, giv mig. Jeg tror godt, det var den. Ring of the Gunstrike, vi skal være nede af Østland. Jamen, jeg ved ikke, hvad den skal gøre med det. Der var også noget ovenpå, hvor den her witch var. Ja, nu er det rigtigt, ja. Vi skal op til witchen, måske. Åh, nej. Fucking Chucky, jeg hader Chucky. Det er det værste i det her spil. Nej, så snu, det er Hunteren. Hvad? Jeg tror, jeg mener, det er Hunteren, synes jeg. Nu igen. Og det er endda samme sted. Oh, shit! Nice! Nej, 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 nej! Lol, hvordan kom du selv op? Nå, nej, nej, nej. Men I skal herop, guys. Witchen er her. Bare sluk en omlykke, og så... Kan vi ikke skyde af hende i hovedet? Sådan der, birdcase. Hey, det var Lolles birdcase. Du skal bare smage. Det er en fake. Lol, du er en fake? What the fuck? Wow! Okay, der var zombie. Der er bare en nøgle herinde. Det ved jeg ikke. Ja, der var det der til birdcase, den der, så nu skal vi bare ned og have den sidste nøgle nede i det der. Au! Oh my god, jeg rødte engang. Oh shit, jeg kan godt bruge Åh nej. Hvor er den udskæd henad? Jamen, så burde vi gå åbne den her nu. Sådan der. Nice. Det var sidste måned. Hvad så nu? Awesome. Hvad så nu? Så er vi vundet spillet. Okay. LOL. Men vent lidt, det er lige helt Christian. Nå, jeg ikke. Skal vi herind? Det ved jeg ikke. Og jeg føler mig ikke sikker med den der køleskab der. Åh, oh, det er ringens ski. Luk døren. Køleskab. Lad døren blive lukket. Okay, nu fik vi det der svært. Nej, det der kors der stadig. Holy shit, prøv at se køleskabet bagved. Hvad er det der? Det ved jeg ikke. Det er en trådløs. Vi fik kors der stadig. Køleskab. Men vel, hvad siger du, Benjamin? Vi fik det der kors der stadig i, da vi satte ringen i, så kunne vi trække kors ud. Hvad betyder det? Hvad mener du med det så? Vi satte den der runde ting der i, og så kunne vi trække kors ud af en eller anden grund. Kors ud? Hvad mener du? Har du der sad kors? Der sad kors nede i bunden af køleskabet. Nåååååh. Oh shit, what the fuck? Jo, måske skal vi op til altaret. Måske skal vi op til altaret der, hvor at hende der Witchen var. Kom med, Hammer Mang. Lol, du kan... Lol, jeg gilder dig gennem døren. Lol. Nå, oh, nice. Oh fuck, der var også zombie. Godt dag. Hey, der er nøgle her. Ah! Vang væs! Dang it, man. What the fuck? Hunter? Hvor? Nå, der er mig. Men vend lidt, lol tv. Lol, der sovs fjernsyn. Sovs fjernsyn. Åh oh, nej. Åh, oh, fuck, der er et charge. Hvor vi skal herover måske? Lol, what the fuck, der ligger en witch i den seng der. Jeg tror vi skal være her, guys. Guys, vi skal være her! Guys, vi skal være her! Lol, det ligner hende der fra spillet. Lol, det ligner Silent Hill 1, tror jeg, eller 2. What the fuck, så vil de kunne lide en dagligstud næsten. Oh shit! Oh, what? Jeg står ikke engang skide nærheden af den, what the fuck? Der er fire veje. Der er fire forskellige veje, vi kan løbe her. Der er en dør her! Guys! Jeg har fundet en UFO, guys! En UFO? Jeg sagde, at de eksisterede. Lol, hvor må jeg se? Men guys, jeg har fundet safe house! Guys, jeg har fundet safe house'en. En UFO! Nå, der er en ko dernede. Men guys, jeg har fundet safe house. Guys, kom herover. Men ja, der er også safe house herover. Lol, er det det? Lol, det er forskellige slutninger, eller hvad? Ej, jeg ved ikke. Lol, vi er teleporteret! Fuck, man! Men guys, jeg fandt en safe house før! Nå, det er mine. Hotel entrance. Jeg tror, vi kunne vælge, hvor vi vil hen af. Lol, ja. Det tror jeg. Skal vi bare lukke den, så?
Det er sjovt, at Sephiroth ser der hul i væggen. Okay, shut up! Hey, lol. Lol, så skal man, så kan I lige se, som vi er bane 12 nu, og så er der sådan, så er der fire, de fire forskellige slutninger. Ja, yeah. Oh shit. Jeg går nok efter den næste bane. Nå, skidssygt. Sådan der. Nål, vi er... Hvor skal vi nu hen af? Weavers. Der er en ko lige her. Hvor? Nå, der er lol. Hey, der har fået en... okay, den der kan vi bruge til, hvis nu der kommer folk i nærheden. Så kan vi kaste den, og så kan vi... Der er liv herovre, der er liv herovre. Åh, nice. Åh, nice, jeg kan ikke. Lol, jeg fik en defib. Defibrillator. Jeg er liv på dit liv. Se, der er en ko. Lol, guys, vi kan komme herind. Oh shit, guys. Nå, men guys, vi kan... Vi... Der er alt kornblod. Rescue is coming. Op på tagene. Okay, ikke op på tagene, ikke op på tagene. Det kommer så op. Vent lidt, skyd, skyd, skyd de der... Nice. Åh, oh, jeg blev trunket, jeg blev trunket. Sådan der, vi sniper bare herfra. Guys, efter den her og så næste, så der er vi på sidste, vi har pisse spændt. Oh shit, charger! Oh fuck. Oh, man kan komme hele vejen herover. Holy shit. Kom her, guys, der er faktisk mest sikkert her. Hvor hvad? Hvor? Jeg er klar til sidste runde. Hvor mange baner er der? Nå, vi mangler... Det er det næste sidste bane. Jo. Vi kan snipe herfra. Fuck, mand. Der er hårdt altid. Åh, oh, fuck. Hold da. Hjælp den hunter der. Hold da. Joggy, pas på. Hunter, hunter, hunter. Christian, du skal bare kolde over på den anden tag. Kom herover. Der er en side der, Christian. Hernede. Okay. Ja, Christian. Jo, mand. Ellers så kan du bare hoppe over her. Nå, no, hvordan? Nå, så går over. Okay. Okay, nice. Hvor oh, fuck, jeg kører en tanker. Og ser holy shit, man. Oh shit! Hvad er med min kiosk? Hvad er min kiosk? You are an idiot. Yeah, you look like an idiot. Lol. Jeg kan lige skubbe ud, skubbe dem ud over. Hey, du må ikke komme op herop. Det er ulovligt. Winning forbudt, du. You are an idiot. Oh, tanker, boy. Det er derfor, han døde. Fuck you, man. Sådan der. You are an idiot. Åh, oh, nice. Måske er det her ved at være slutningen, eller hvad? Nå, men det var anden sidste. Nej, det er det næste sidste bane. Hvor skal vi hen af? Nå, vi skal bare vente. Fuck, der er mørkt. Ja. Ikke skub mig, for fanden. Men lidt, der er en tanker hernede. Eller en charger. Der er en charger her. Lol, han flyver bare. Nej, bare skub dem ned, skub dem ned. Bare skub dem ned, de kan ikke komme op. Bare skub dem ned. Det er så Sparta! Lol. Nej, jeg må ikke komme op. Det er ulovligt. Oh fuck. Holy moly. Oh fuck, han ligger helt nede. Geister mig. Smuk bitte smark smark. Derfor skal man ikke være røger, man. Lol, hoppede Hunter han hoppede ud af spillet.
Der kommer tank. Jeg har fået noget ammo her. Oh my god, man, den anden tank. Christian, heal dig selv, hvis du kan. Jeg har ikke en hel pakke. Nå, men vent lidt så. Oh shit! Nope, det gider jeg ikke der! Okay, vent lidt, Christian, kom her. Hvor er du henne? Der. Bliv her. Bliv der. Okay. Jeg kan lige hele dig selv, Harman. Nå, vent, what the fuck, oops. Fik jeg mig en. Au. Oh shit. Jeg kommer. Nå, nej, man, jeg tror. What the fuck, jeg står og skyder dig en hjert gang, mand. Ud af min kiosk. Skal vi nyde igen? Nej, jeg tror vi skal vente til rescue kommer, sagde de. What the fuck, mand? Hvad? Der står der ikke, vi er på sidste bane? Men der stod, vi skulle vente til rescue kom. What the fuck? Lol. Der kom lys. Jeg tror, de er på vej. Ah, what the fuck, fucking Honda. Tab, men jeg tror, der kan man... Men jeg tror, der er helikopterne på vej eller et eller andet. Der, vi skal smut, guys. Lol, er det UFO'en? Lol. Vi tager bare en UFO og smutter herfra. Jeg havde ikke så, at alle kom med Steamboard. Nå, men det var sidste bane så. Ja, der var bare flere slutninger, tror jeg. Jamen, det tror jeg også. Lol, men du har hørt de der tanker der. Oh fuck. Lol. Det var så Silent Hill. Det var Silent Hill, guys. Jeg håber, I har set med, og jeg håber, I har haft en god dag, hvis I sagde. Du skal spille spillet i virkeligheden. Jeg husker at spille spillet i virkeligheden, holy shit. Ja. Yeah. Og husk, børn, I skal aldrig lade en nikker i stikken. Lol. Nå, men kan vi ikke prøve den der sidste bane, så? Var der flere? Jo. Jamen det var fordi, ja, der var flere. Var der ikke? Christian sagde jo, det var anden sidste, det her. Jamen det er normalt nok, fordi... At... Men jeg tror, det er fordi, at jeg fandt en anden, hvad hedder det, vej. Prøv at se, den her bane her. Det kommer an på... Det være sidste, tror jeg. Ja, men det kommer nok an på, hvad fik slutningen vi tog. Der var så mange rumme, det vi kunne vælge imellem. Ja, jeg tror også, der var flere forskellige slutninger, fordi jeg kunne se en anden safe house, nemlig. Men ja. Skal vi prøve til den her? Der gør står det. Der, det er den sidste. Go. Do it. Do it, man. Do it, man. Ups. Jo, Ja, det var fordi jeg kan ikke valgte nogen karakter. Never mind. Nå. Ja. Kan du ikke med din karakter? Jeg har ikke valgt nogen karakter, nej. Never mind. Jeg gabte det. Ser han også skil. Nå, hvorfor står der Zoe og Francis? Hvorfor står der ikke mig og Benjamin? Ja, hvor er det for? Ja, what the fuck? Nå, Benjamin er slet ikke herinde. Tank, man. Lol. Yeah, no. Nå, det er credits-banen. Nå, ja, okay. Lol, what the hell? Lol, wow. Det er den røv der, oh. Nå, vi snakker med, man. Ja. Nå, ja, det gør vi. Vi ses. Hey, man. Yeah. Lol. Hey. Lol, det går bare efter nogle random folk. Ja, yeah, what the fuck? Total action Silent Hill. Oh yeah, man. Lol. Det smukker. Is, ja. What the fuck? Lol. What the fuck? Det er det bedste level ever. Lol, man kan snakke hende. Ja, vidste du ikke det? Man kan sige, det er ARM. Hvad er det? Lol, vi. Lol, jeg kan spille som Zoe. Jeg kan spille som Bill. Quite a lot. Men det gør hun. det er hvad der sker, når hun er sammen med Christian. Look at that ass. Det er Christians mor. Nej. Ej, det er sjov. Det er Christians mor på en god dag. Lol. Han er der ikke. Han er der slet ikke. Lol. Hvor fanden falder det? Lol, der er en, der fabber der. Det er der Silent Hill monster, what the fuck? Lol, ja, det er sådan der lille der. Hvorfor ryste kameraet, what the fuck? Ja. Weeeee. Hey, jeg kan se, hvad der står. Special thanks. Lol, what the fuck?
Verdens bedste level. Vi begynder ikke at gøre noget. De her bugfixes der, de burde lige leve lidt bedre. Lol, ja, det er Silent Hill, dude. Silent Hill, det er jo den der. Den der hit-pyramide, eller hvad nu den hedder. Ja. Hex-pyramide. Hit, ingen andet. Og hit-pyramide. Åh, let for dead maps. Jeg kan godt bruge noget musik. Ja, ikke? Okay. LOL. Alright. LOL, the survivors has escaped. God, yeah. What the fuck? Så LOL. GG. LOL, de snakker selv, det er ikke. Nu er ikke alarm, dog. Hvad laver der, Christian? Det er mig. My bad. My bad. LOL, awesome. Nå, hvad det var. Men der er nyt, der er de der fire slutninger. Ja, det var cool. Det var en sjov slutning. Yeah. Nå. Jeg kunne også godt tænke mig, hvor vi spillede en Resident Evil map. Ja, nu, jeg tror der kommer nye maps til Left 4 Dead, mest fordi at, hvad det hedder, Resident Evil 7 er kommet ud nu. Det kan godt være.